Velkommen til de 3 autister. I dag er vi kun 2 med vores lille AI buddy herover. Vi er lige landet i vores Sons of the Forest verden. Vi har lige lootet nogle ting herover. Så i dag skal vi bare få lidt progress og se hvor langt vi kan komme med dagens video. Så lad os se hvor langt vi kan komme. Hvor skal vi starte? Ja. Jeg tænker, vi skal starte med at bygge et hus. Men jeg åbner lige mit survival kit. Ja. Sådan der. Så har vi det. Så har jeg set. Chat. Og jeg har også et livestream i gang, mens vi spiller, så I kan se det i live. Eller jeg har live lige nu, så hvis I gider at gå ind og følge min live, så er det jo Victor, eller Vic 178. Det vil være en stor støtte. Så det vil jeg bare lige sige. Nå, skal vi farme noget træ? Kom du med, Calvin? Calvin, du skal ikke stå og kigge over. Jeg ved godt, det er en følelse, men du skal ikke stå og kigge over det nu. Det virker lidt godt. Hvad fuck er det der? Mere scooter. Hvad? Stakkels tag, hvor er det, vi hakker så meget. Nu prøver vi lidt træ over herovre. Nå, skal vi ikke low-key bare lave vores lort her? Så vi kan bygge et. Nå, skal vi ikke lave det lige her? Så synes jeg, det ser... Og vi er virkelig god udsigt til det hele. Nå, skal vi begynde at bygge? Jeg har faktisk ikke engang bygget før. Ja, det har jeg faktisk. Jeg har købt spillet i dag. Jeg har spillet i halv år. Faktisk spillet det sidste. Ikke derfor, Hello. Vi skal jo have en udsigt ud over. Ja, men jeg bygger bare et lille skur, så den. Hvorfor samler du på lort? Kelvin. Okay, get. Dog and stop. Er du galt en udsigt? I kommer til at forlade. Det kommer til at finde på det. Nu er du helt dumt, den skal bygge op ad den. Ja, det er mig og Magnus' afsnit, ja. Altså, jeg tænker, hvis det bliver nat til i dag, så har jeg tænkt os, at vi kan lave det der telt. Jeg tænker egentlig bare, kunne være meget smart at lave et lille telt. Ja. Altså, vi har to, som vi spiller normalt også med nogen, der sammen. Han er for dårlig til at være sammen med sådan. Ja, han kommer til at sige. Videre til bil. Videre til bil, ja. Vi burde nok lige være tegnet op. Det her, det er relativt.
fra logik. Der er kun nogle meget små tilbage her. Så det skal nok blive godt, chat. Ja, Magnus, jeg ligger bare noget træ til det her. God dreng, Kelvin. Fucking god. Fucking god. Hold da kæft. Verdensoplevelse herovre. Nå, men Magnus, det er godt, du er godt i sving i dag. Kan du ikke se alt det træ, vi har lagt til dig, Magnus? Jo, men jeg er ligesom i gang. Jeg er ikke det flash med at bygge. Jeg burde lov til også lige sige 18 tusser. Så det er ikke gået i Guldborg. Ja, Guldborg, rest in peace. Rest in peace, Guldborg, han blev ramt af en kæmpe bøde. Rest in peace, Guldborg, han blev bollet af staten. Ja. Og vi skal også bare lige sige, der kan komme ting, der kan komme, vi kan også finde på, så hvis I vil have ja, så skal Det er ikke en video lavet til børn, disclaimer. Og håber I nyder videoen så meget I gør, og så må I bare absolut hygge jer. Så vi snakker egentlig ikke i et call, vi snakker hver for sig i spillet. Så hvis man ikke kan høre hinanden, så kan vi trykke radio, og så kan man ligesom snakke over en radio. Så det er rigtig god version af Minecraft, så man kan sige sådan. Meget realistisk Minecraft. Hvor du skal ikke slå mig. Kom, Calvin. Hvorfor er Loki på noget bark? Kom her, Alvin. Alvin er de frække i jorden. Nå, så mangler en over hjørnet her. Kvalificerer jeg som et stort træ. Nå, de var små. Nemmere pool. Det der træ, det skal sgu ud. Okay. Men Magnus skal prøve at tegne mange Så så træ jeg lige ved mit år. Så meget lidt der i. Nej. Pas på. Oh shit. Oh shit.
Ja, ses 3. Farvel. Så vi laver et rimelig solidt hus, tænker jeg. Hvor vi kan stå hinanden over her og få et godt skud i maven. Kom så. Så fremad. Fronten er sulten. Så det er bare sjovt overlevelsesspil. Okay, hvis vi skal rate det, hvad rater vi det? Hvis vi vil læse det, så hvad rater vi det? Hvad vi rater det? Jeg vil nok rate det, nu taler jeg over radio. Jeg synes faktisk, det er 10 ud af 10 spil i forhold til prisen. I hvert fald hvor billigt det er, og hvor mange timers underholdning du alligevel fucking kan have, altså. Ja, det er faktisk vildt, hvor meget underholdning man kan lave ud af det her spil. Altså, det er bare vildt flot lavet spil. Ja. Ja, eller Forza Horizon, så det gør sin meget. Altså, hvad er det nu, man kalder en Mette, der er en fattig kælling uden Segway? Hvad nu, man samler op, var det ikke se? Samler op det i? Nej. Mette. Jo. Fucking fæld lortetræ. God, godt træ. Så får jeg en fugl. Mås, jeg har lige lavet sådan en rampe. Kan man godt bruge det som en trap? Nå, hvis du lige lader mig plukke her. Du kan ændre dem, så de bliver grå. Ja. Det har jeg godt mærke til. Så tryk lige G på en, kan man så ikke lige tage X frem. Nå. Jeg har lært chippet af mesteren. Og ham der spiller det her lidt for meget. Ja, ham der spiller det her i 2 dage i 14. Ja, det er også ret skørt. Jeg ved ikke, hvor meget jeg spiller. Vi kunne spise Steam Counter. Ja. Men det er faktisk vildt, at man skal sådan nogle gange flytte sig for at hugge sig et træ. Så vil jeg lige tjekke. Jeg har spillet 2,6 timer. Den er heller ikke helt god. Altså, det ligger faktisk rigtig 3 nu. Hvorfor tager du min træ? Fordi det er for langsomt. Men hvordan kan du bare instant fucking flække derover? Fordi det kan man godt gøre, men det må jeg ikke flække det foran. Men hvordan gør du så det? Du kan bare hen til den, så flækker den omkring. Gør den? Scam. Det er flot, Calvin. Du er sådan en god dreng. Fuck, der ligger meget træ rundt omkring, Magnus. Har du set det? Du burde nok gå rundt og ikke slå det. Ja. Men vi har bare heller ikke rigtig noget at dræbe folk med. Dræbe de der levende mennesker der. Magnus, jeg kan se, der er et bål hernede. Skal vi... Smid en lok på dem. Nej, har du ikke en økse? Jeg ved 1 kroner på den der rammer i.
kan jeg ikke fucking bare få lov til at se. Magnus, kom, vi går ned til den. Men... Hvor med jeres fugle til... Og jeg tror alligevel, det er ret langt væk.